God aften og rigtig hjertelig velkommen til Angora by Night. Jeg hedder Rune. I dag er min yndlingsdag. Det er onsdag. Og jeg skal sende tv her fra Angora-studiet og ud til jer. Mine gæster, de er allerede ankommet, og de sidder i sofaen her bag ved mig. Den første gæst, som jeg vil introducere ved skrivebordet, han hedder Andy Hirse. Han er fra Bornholm, og han påstår, at han kan blive usynlig. Det er jeg sgu interesseret i at høre noget mere om. Andy Hirse, vil du være velkommen heroppe? Ja, tak skal du have. Goddag. Goddag. Velkommen til. Ja, tak. Det er en fornøjelse. Det er en fornøjelse. Ja, det er det. Du er kommet hele vejen fra Bornholm? Ja, det er jeg. Jeg er kommet over med bussen over Ystad. Med bussen? Ja. Ja. Så det tager de der 3,5 timer. Så. Ja, det er det hurtigste. Ja, det er det. Med mindre med, at man selvfølgelig har en privat jet, men det har man jo ikke. Det er de færreste, der har det. Det er ikke gængse dansker, der har et af Bornholm. Der har råd til det? Nej, det er det ikke. Andy, for 14 dage siden, der ringede du her ind til programmet. Ja, det gjorde jeg. Med en noget overraskende melding, må jeg nok sige. Ja, I virkede overrasket over den. Ja, det må jeg sige. Ja. Du påstod, at du har evnen til at blive usynlig. Ja, det har jeg. Det tror jeg lige, du bliver nødt til at uddybe. Ja, men det har jeg for så vidt haft, siden jeg var barn. Okay. Jeg har haft evnen til at kunne forsvinde visuelt. Ja. Så ingen kan se, hvor jeg er henne. Det er jo en ganske, ganske morsom, spøjs lille evne, og som jeg ikke har hørt om andre, der har, men altså, man har selvfølgelig set Hollywood-film og så videre. Ja, man, det er jo noget, man normalt oplever i eventyr. Kunne se, hvor folk kan gøre sig usynlige og sådan. Ja, ja, ja. Men du har lovet, at du her i aften på direkte tv vil vise, hvordan du gør. Ja, ja. Jamen, det vil jeg gerne. Jeg synes egentlig bare, at vi, inden vi snakker videre, skal se det. Ja. Så vi har noget konkret at snakke. Så skal jeg lige op og stå en gang. Jeg skal lige op og stå herovre. Hvis du så samtidig kan forklare os, hvordan det er, du gør. Det tror jeg, der er rigtig mange, der godt kunne tænke sig at vide. Tænker på noget hemmeligt, som jeg ikke vil ud med her på landsdækkende TV. Ja. Og så gør jeg bestemte bevægelser. Bestemte bevægelser. Så igen, nu kan jeg mærke, nu skal jeg lige... Så kører vi ind her. En slags dans nærmest. Så de kan nu kalde det. Ja. Kommer den rundt her. Kommer armen. Skal vi lige dreje den. Så kommer den her, og så kører vi, og så kører armen. Så er den der, og så der. Hold da kæft! Og så er jeg sådan set usynlig. Så er du sådan set usynlig? Ja, det er jeg. Og, kan vi se? Det er lidt akavet, det her. Sådan der. Kan jeg vandre rundt i studiet her? Hvad siger du? Kan jeg vandre lidt rundt i studiet? Og dræle jeg lidt? Det er ganske. Nu kommer jeg hen og driller dig. Det her. Kommer jeg hen og driller dig lidt nu? Nej. Nej. Ja. Så kilder vi dig. Så giver vi dig en ordentlig kildetur. Ja. Prøv lige at lade være med det. Prøv lige at lade være med det. Sådan der. Det skal du fandme med. Jeg vil kilde. Prøv at høre. Jeg tror, lige støver, så kilder vi i år. Nej. Prøv at høre. Nej. Så kilder vi dig. Nej, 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 nej. Prøv at komme herhen og sætte dig. Prøv at komme herhen og sætte dig ned. Ja, ja, ja. Nej. Så bliver det kildet. Nu kilder vi dig. Nu kilder vi dig. Prøv lige at lade være med det nu, ikke også? Ja, ja. Prøv at komme herhen og sætte dig ned igen, ikke også? Ja, ja, så kommer vi rundt. Jeg skal nok holde op med at kilde. Nu må du godt gøre dig synlig igen, ikke også? Skal jeg gøre mig synlig igen? Ja. Ja. Jamen, så gør jeg det. Så gør vi lige i gang her, så skal vi lige have kørt den ind. Så kører vi. Og så tyrer vi rundt her. Og så så er vi tilbage igen. Hold da kæft. Ja, ja. Fantastisk. Så, jamen, det var helt utroligt. Fornøjelse. Ja. Sæt dig ned igen. Sæt mig ned igen, ja. Det må jeg sgu nok sige. Ja. Det var... Du tager på køn, der er kilderi der. Ja, så kilder man. Så kan man kilde folk. Det er du godt droppe dig, drille. Ja, det synes jeg så var en mindre... Ja. Som barn. En mindre sjov del af det. Som barn, der kunne jeg godt finde på at tyre ned til tyrmanden, og så giver man en ordentlig kildetur. Okay. Så han er jo ikke, hvad? Ja, fordi det er næsten min næste spørgsmål, altså efter jeg lige vil sige, at det var da utrolig imponerende. Ja, ja. Så kunne jeg godt tænke mig nemlig at spørge dig, hvad du kan bruge det her til? Fordi det må give utrolig mange fordele. Jeg prøver det til, det ved jeg som ikke, altså. Som regel, så får folk en ordentlig kildetur. Og så får man lidt morskab ud af det. Så du bruger det til at kilde med? Til at kilde, ja. Det... Og hvad er andre ting? Du kan vel komme ind steder, hvor du ikke havde regnet med, hvor man normalt ikke kan komme ind, snige dig ind? Det havde som ikke, hvad jeg skulle bruge det til.
Jeg har aldrig brugt det til noget på den måde. Jeg ved ikke, hvad man kunne bruge det til. Okay. Hvad har du tænkt? Nå, men det ved jeg ikke. Jeg vil bare... Jeg synes, der er mange ting, man kunne tænke på. Hvad for eksempel? Du må ikke... Snige sig ind i pigernes omklædningsrum, eller... Ja, det kunne man selvfølgelig godt. Ind i en bank lige at nappe lidt penge, eller det... Gud, det er rigtigt, ja. Jeg har aldrig tænkt over, at man på den måde kunne. Men det er jo da en meget god idé. Det kunne du da tage med herfra i hvert fald. Ja, det vil jeg da gøre. Jeg vil sige tak, fordi du kom. Det var fantastisk at få et indblik i. Ja, jamen det var... Rigtig god tur hjem til Bornholm. Ja, tak skal du have. Farvel. Farvel. Ganske fantastisk historie fra Bornholm. Vi vender tilbage lige om lidt.